Hey homie, eller skal vi kalde dig Somi Morten, eller damernes ven, eller The Man. Tillykke med fødselsdagen. Super fedt. Jeg håber, vi skal ud og give den gas, som vi gjorde i... Hvor var det nu? Det var det. Pisse fedt, mand. Vi ses. God fødselsdag. Tillykke Morten med de 22 år. Det er... Ja. Jo, det var det, jeg ville sige. Nå. Tillykke Morten med de 23 år, vi har sagt. Ja, 23. Nå, det kan godt være. Ja. Tillykke med fødselsdagen. Det må være 45 samlet. Ja. Ikke helt. Tillykke i hvert fald. Ja, tillykke. Dag er det Morten Pelches fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikkert sig en gave, som han har ønsket sig. Og med dejlig chokolade og kager til. Stund vi råber højt i kor. Hurra, hurra, hurra. Gid Morten Pelch han længe leve og sine ønsker opfyldt få med dejlig chokolade og kager til. Yeah! Tillykke med fødselsdagen! Hej Morten, fra vejret. Hjertelig tillykke med din fødselsdag. Kan du klare det der, Morten? Boom! Tillykke Morten! Er du lige nede i kælderen? Hej Morten, kæmpe tillykke med fødselsdagen. Håber du får en rigtig, rigtig god dag. Tillykke med fødselsdagen, Morten. Hej Morten, tillykke med din fødselsdag. Søde Morten, tillykke med fødselsdagen. Jeg ved, at du elsker det der internet og alt det der, så jeg havde tænkt mig, at du skulle have sådan en lolkat, der vinkede til dig på en eller anden eksotisk måde. Nu får du bare et kæmpe stort tillykke. Tillykke, 35 år! Morten, tillykke med fødselsdagen. Morten Pelch, TV2 journalist. Du kun køre 1290. Vi ruller den resten af vejen. Gamle mand. Gamle mand, Morten. Tillykke. Happy birthday, Morten. Morten, tillykke med dagen. Det er en nøgtern betragtning. Du er et dejligt menneske. Du er en af de vildeste mænd, jeg kender. Du er en dejlig mand, det er du. Tillykke med dagen. I dag er det Mortens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han har ønsket sig, og med dejlig chokolade og kager til. Hurra! Tillykke med det, Morten. Tillykke. Og kom ned og få et slag, når det er, du har lyst til at lære at spille golf. Så skal jeg nok give dig special treatment. Men nyd din dag og alle dem, du skal holde sammen med. Jamen Morten, stort tillykke med de 35 år. Hvor er det fedt, at du er med på turen, og vi kan få lov til at fejre dig. I dagens anledning, der er vi i gang med at lave en super lækker juice til dig. Den hedder Morten Pelch Juice, som er rigtig lækker pink power juice. Fordi du er fyldt med en masse power. Og den glæder vi os til, at du kommer og smager. Og vi glæder os til at fejre dig super meget. Ha' en dejlig dag. Vi ses. Tillykke! Hej Morten, tillykke med fødselsdagen. Og når du nu går tur, tage udfordringen op her på turen, så lad os aftale, at du har 3 gange massage til gode. Tillykke, Morten. Alle ved, at Morten Pelch har fået en ny yndlingssang her på turen. Hey Lulu, har du tabt din rocketand? Jeg har skrevet en tale til dig. Kære Morten, tillykke med fødselsdagen. I dag er vi alle sammen Morten Pelch, journalist, TV2. Touch me now. I close my eyes, dream away. It must have been love, but it's over now.
Hej Morten. Tillykke med fødselsdagen. Maverick og Goose er et eventyr, der fortsætter. Og jeg har haft en mega fed tur. Du er en fantastisk fyr, loyal, og jeg værdsætter allerede vores venskab rigtig højt. Så giv den gas, have den fedeste dag nogensinde, og jeg glæder mig rigtig meget til fremtiden sammen med dig. Maverick og Goose, keeping it real.